Der findes næppe noget hotel i Danmark, hvor man kan opleve en atmosfære, service og kvalitet, som den man finder her på Hotel Randers. Vi råder samtidig over en masse velegnede lokaler, der kan bruges til enhver festlig eller professionel anledning. Vi er samtidig også det eneste 4-stjernede hotel i byen. Ønsker du at vide mere om os, eller om de muligheder hotel kan tilbyde, så ring til os på telefon 86 42 34 22. Eller besøg vores hjemmeside på www.hotel-randers.dk.